telefon. Hallo? Hey Claus, det er Peter. Og hvad så, mand? Jeg var ude at spise med Jensen Jensen i går. Jamen, jeg bryder mig ikke om den fyr. Jamen, han havde jo kæreste på. Og sidder du og tjekker dame ud, mand. Hvordan ser hun ud? Jamen, hun var sgu egentlig meget lækker. Hvor lækker snakker vi? Ariana Grande eller Kim Kardashian? Altså, vi snakker Beyoncé lækker. Hun lyder sgu da meget lækker, mand. Er du sikker på, at jeg ikke skal tjekke hende ud? Men så skulle du have set hende, da hun rejste sig. Nå, hvad er der? Havde hun den bedste krop nogensinde, eller hvad? Ej, det kan man ikke sige, for hun havde jo svært ved at gå. Har de været på et hotelværelse eller sådan noget? Nej, jeg tror, hun har en protese. Hvad, bro? Vil det så sige, at der er ikke rigtig så meget dame der? Nå, hvordan så Jensen egentlig ud? Han må da have forandret sig. Jamen, han ser sgu ud, som han plejer, men ses mate. Ja, vi ses, bro. Hyg dig.